Hej! I sidste video, som var den første video her på bloggen, der fortalte jeg jer, at jeg fik et gavekort i julegave til Amazon. Og jeg lovede jer, at jeg ville vise jer, hvad jeg købte for de penge på Amazon, og det vil jeg så gøre i den her video. Den første bog, som jeg købte for gavekortet, det var den her bog, The Boy on the Wooden Box af Leon Leeson. Og den handler om en ung jødisk dreng, som var den yngste person til at stå på Schindlers liste og dermed blive reddet fra nazisterne. Og den har stået rigtig længe på min ønskeliste, da sådan noget om 2. verdenskrig altid har interesseret mig rigtig meget, så jeg prøver altid at finde bøger, der handler om det, og jeg suger det til mig. Så jeg glæder mig rigtig meget til at få læst den her bog. Jeg har kun hørt godt om den i hvert fald. Så købte jeg også den her bog, The Miniaturist af Jessie Burton. Og den faldt jeg pladask for, dengang at jeg var i London, hvor den her vist lige var udkommet, tror jeg. Men jeg fik den aldrig med hjem, så nu har jeg købt den på Amazon. Og den handler om en 18-årig kvinde, som bliver gift og kommer til Amsterdam. Og af sin mand, der får hun det her miniatyrehus, hvor der så bliver hyret en miniatyrist, tror jeg det hedder, til at lave små møbler til det her hus. Men der er et eller andet fuldstændig galt, og det er jo bare kun hende der miniatyristen, der kan hjælpe dem. Ja, mere ved jeg faktisk ikke om den, men der er jo spændende nok til, at den kommer med mig hjem. Det kan være, at jeg skal lave en anmeldelse af den, så I kan vide, hvad jeg synes om den, og hvad den rent faktisk handler om. Så kom der en anden bog med hjem, som nok udelukkende blev mest valgt på grund af coveret. Og det er The Selection af Kiera Cass. Den her kjole, jeg er helt skudt i den, og jeg har kigget den så mange gange, så nu skulle den bare med hjem. Og jeg ved sådan set ikke helt 100% hvad den handler om, men jeg vil tro, det er sådan noget med noget konkurrence om, at kun én kan overleve eller vinde, eller sådan noget lidt a la Hunger Games, bare i en lidt mere tøset udgave måske. Jeg glæder mig i hvert fald til at læse den. Og den sidste, der kom med hjem, det er den her, som jeg synes er så flot. Det er Game of Thrones, Inside HBO's Game of Thrones Seasons 3 and 4. Jeg har allerede 1'eren og 2'eren. Surprise! Og det handler simpelthen om alt muligt bag de der tv-serier, der kører, og der er simpelthen så mange skønne billeder i, og der bliver fortalt om kostymer, og hvordan de har lavet forskellige ting. Det er et rigtig flot billede. Det er nok mest billederne, jeg er helt vild med. Jeg har ikke rigtig fået læst den endnu, men jeg glæder mig til at få kigget den igen. Og jeg samler simpelthen på så meget om Game of Thrones, så den her, der skulle ikke mangle i min samling. Der er stadigvæk meget, jeg mangler, men nu har jeg den her i hvert fald. Ja, det var sådan set det, jeg fik købt på Amazon. Det er jo ikke helt så billigt mere, fordi de har det der med, at man skal betale fragt nu, selvom man har over 25 pund. Så det tager jo lidt på det der gavekort, men jeg er i hvert fald glad for det, jeg fik købt den her gang. Vi ses!